Velkommen til Tænkehatten Video. I dag tager vi kig på top 10 mærkelige dyr, du ikke vidste fandtes. Men lad mig ikke spille med din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over top 10 mærkelige dyr, du ikke vidste fandtes. Vi starter listen med at tage et kig på duehalere, som er natsværmer, der trods navnet er aktive det meste af dagen. De er en relativt sjælden art i Danmark og besøger kun landet om sommeren, og mængden af dem varierer meget. De lever af at suge nektar fra blomster og har samtidig en imponerende evne til at stå stille i luften. Dette gør, at de ofte bliver forvekslet med kolibrier, da de også er kendt for at kunne stå stille i luften. Men hvis du har lyst til at se en af de her fætre ude i naturen, så findes de ofte omkring marker, enge og i haver. Det næste dyr vi tager et kig på en fisk med navnet Macropinna microstoma, som først blev opdaget tilbage i 1939. Det var dog først i 2004, at fisken begyndte at blive mere kendt, og den blev kendt for den specielle hoved. Fiskens hoved er nemlig gennemsigtigt, hvilket gør, at man kan kigge direkte ind i fisken, og det er et specielt syn. Den lever dybt nede på bunden af havet i en dybde mellem 600 til 1000 meter, og her hygger den sig med en masse andre fisk. De lever af at spise vandmænd og andre små væsener, som lever i de områder, hvor de befinder sig. Hey, hvis du kan lide, hvad du ser, så bliv en del af Hattebanden og klik på den abonner-knap. Og smid os gerne et synes godt om. Lad os tage et kig på en knæver, som hedder Gobi Jaboa, og de her små søde væsener lever blandt andet i Kina og Mongoliet. Gobi Jaboaerne blev først fundet tilbage i 1925, og de er nogle små hurtige tosser, der hurtigt kan komme derudad. Udover at have en lang hale, som hjælper dem med at accelerere, har de også nogle usædvanligt store ører. Ørerne er omkring 3 gange så store som deres hoveder, og det hjælper de små knævere med at høre meget bedre. En ting man i hvert fald godt kan sige om dem, er at de ser utrolig søde ud, og samtidig ser en smule mærkelige ud. På 7. pladsen har vi en fugl, som ser en smule spøjs ud, og det er træskonabsfuglen med dens usædvanlige udseende. Træskonabsfugle lever i Zambia og Sudan, og de foretrækker at leve i meget sumpede områder. De kan blive op til 1,4 meter høj, og de har et vingefang på 2,5 meter, så de er på ingen måde små. Fuglen har fået navnet træskonab, da dens næb er meget bredt, hårdt og på mange måder er meget trælignende. De her fugle spiser lidt af hvert, men især krokodilunger, frøer og diverse fisk er ekstra udsatte for at blive til aftensmad for træskonabsfuglen. Det næste dyr på listen er den honduranske hvide flagermus, og den her flagermus har sin helt egen charme. Den er kendt for at være en af de eneste flagermusracer, som er hvide, da der kun findes 6 hvide racer ud af omkring 1300 forskellige racer. Derudover laver de deres helt egne små telte ud af blade, som de bygger ved at knæve i bestemte planters blade og på den måde får dem til at folde sig sammen. De bruger herefter deres små bladtelte til at sove i, og ofte sover de flere sammen i deres egne telte. De her hvide flagermus er nogle af de allermindste frugtspisende flagermus i hele verden, og de holder sig ofte til bestemte frugter. På 5. pladsen tager vi et kig på en pandamyre, som overraskende nok ikke er en myre, men derimod en vips. De her vips er en helt unik art, og de er født uden vinger og kan derfor af naturlige årsager ikke flyve. De blev opdaget tilbage i 1938, og de er dækket med en hvid pels med sorte områder over hele kroppen. Deres dæk skulle gøre utrolig ondt, og de er kendt for at kunne få en ko til at vælte af ren smerte. Derfor er det på ingen måde en vips eller myre, man har lyst til at komme i nærheden af, da de uden tvivl vil få dig til at skrige og græde af smerte. Lad os tage et kig på Glaucus atlanticus, som er en blå søsnegl, der primært holder til i varm vand rundt omkring i verdenshavene. De svømmer rundt langs overfladen, da deres maver er fyldt med gas, og på den måde bliver de holdt oppe. Derudover svømmer de ikke rigtigt, da de primært bare lader vinden og havet transportere dem rundt, imens de bare slapper af. De lever af andre mindre væsener, som til tider er giftige, men de kan gemme giften i sig og bruge den mod andre dyr, der prøver at spise dem. Derfor kan det være meget farligt for mennesker at komme i kontakt med dem, da de kan stikke med et meget smertefuldt og giftigt stik. På 3. pladsen har vi Dumbo blæksprutter, som virkelig ligner et eller andet sødt lille væsen fra en tegnefilm. Det er også en af grundene til, at de blev opkaldt efter Disney-elefanten Dumbo, og selvfølgelig deres Dumbo-lignende ører. Der er blevet fundet 13 forskellige arter af de her Dumbo blæksprutter, og det varierer meget, hvor dybt ned i havet de lever. Nogle af dem lever relativt tæt på overfladen, hvor andre lever 7000 meter nede i havet, og der er nok nogen, der lever endnu dybere nede. De er også nogle af de eneste blæksprutter i hele verden, som ikke har noget som helst blæk,
da det ikke er særlig brugbart nede i den dybde. Næst sidst på listen tager vi kigge på tandrækken med striber, som på mange måder er et meget unikt væsen. Tandrækken hører til den gruppe af insekter, der også kaldes for børstesvin, og der findes omkring 30 forskellige arter, der alle oprindeligt stammer fra øen Madagaskar. Tandrækken er stort set altædende, og det vil sige, at de spiser mere eller mindre alt. Dog består deres mad mest af mindre insekter, snegle og orme. De kan dog også sagtens finde på at spise æg, frøer og andre mindre dyr, og til tider hygge med noget frugt. De her dyr lever det meste af tiden for sig selv, og det er kun nogle hunder, der kan finde på at bruge lang tid sammen med deres børn, efter de er blevet voksne. Vi slutter lige snart med arten puddelmof, også kendt som en pudelsværmer, og det her dyr ligner virkelig noget fra rummet af. Arten blev først opdaget tilbage i 2009 af en russisk forsker, som opdagede dem i Venezuela. De her små væsener har en meget pelset krop, store sorte øjne og et meget skræmmende smil. På mange måder ser de overhovedet ikke ægte ud, men jeg kan skam love dig for, at de er meget levende. Psst, fandt du det hemmelige væsen i den her video? Jeg har gemt et væsen i videoen, som ikke burde være der. Kan du finde det? Smid gerne en kommentar med det, hvis du kan. Så kommer din kommentar måske med i næste video. Så kom vi igennem hele listen af 10 mærkelige dyr, du ikke vidste fandtes. Hvad synes du, den næste video skal handle om? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.